Kirsten, det er bare fordi, at hvis det nu var, at du også har lyst, så kunne vi jo mødes ind i kuderen sammen. Så hvis jeg må gerne se din, så må du også gerne se min, Kirsten. Skal vi ikke lave den aftale? Lille Peter eller ja, det er nemlig fordi, for hvis det er, så kan vi faktisk godt nu to gange både ind, fra og Måske lidt være stille, ikke også? For ved I hvad? Ved I hvad I skal være med til? Vi skal lave en madplan. Og I skal være med til at bestemme, hvad vi skal have. Er det ikke spændende? Ja! Og så, hvad er det nu lige, man skal huske at gøre, når det sådan, man gerne vil sige noget? Hvad er det så, man skal gøre? Og så må man ikke sige noget. Og ikke sige noget. Ja, vent bare lige lidt med det, ikke også? Nu skal I høre her alle sammen, ikke også? Vi starter med mandag. Og mandag, hvad siger I til, vi skal have spaghetti og kødsovs med salat, hva? Var det ikke lækkert? Ja, Sandra Emil. Det er nemlig fordi, Janne, ikke også? Ind i dem der... Ja, det er fordi, Janne, ikke også? Ind i dem der spaghetti, er de ikke fyldt med mel? Fordi min mor siger, jeg kan ikke så gerne tåle mel, for så får jeg udslettet over det hele. Nå, for søren, Jamen, hvad så, hvis vi erstatter de der spaghetti med de der smarte, lange skurstrimler, hva? Nej, stommer. Mange, det er ikke noget, jeg vil have brugt. Min mor siger, at jeg ikke må spise kød, fordi til det er, at jeg er vegetar. Og man slår uskyldige dyr ihjel. Ah. Og så er det også sådan, at det er så dårligt for vores grundvand at producere kød. Og du er klar over, hvor mange liter vand, der går til at producere 1 kilo oksekød. Nej. 15500 liter. Hold op. Milliard. Wow. Hold op. Oh. Jamen, måske vi så skal lave ret mange kød. Ja. Spaghetti og kød, så er det sådan, spaghetti og kød, det er bare gange prøvet før. Vi kunne også lave en fiskeret, hva'? Ja. Ja, hvad siger du, Storm August? Jeg skal have kød. Nå. Jeg er ved at dyrke min kort, så jeg kan lave pulopskud på legepladsen. Og score nu, når Elisabeth. Nå, I er så søde, I to. Og protein er essentielt for min træning. Og det er vigtigt, at jeg holder min protein-situation en gang mindst. Ja. Tredje time. Og det skal være så lav fedt indhold som muligt. Og jeg skulle gøre ikke i den periode. Man kan altså godt få protein fra noget andet kød. Ja, for eksempel tofu eller bønner. Min far siger, at det kunne bøsse, der spiser tofu. Ej, det er jo... Nu er jeg lige så bad at brære op, Jordi! Du skal være sød. Vi er alle sammen gode venner her i børnehaven, ikke også? Ja, det var godt, børn. Det var godt. Ved I hvad? Hvad siger I så til en grøntsagsret med spældkerner og kød ved siden af, så var det ikke en god idé? Ja, Gita. Ja, hvad siger du, Luna? Det er bare fordi, min mor siger bare, at flest det er meget sundere end kød. Ja. Og så skal jeg også lige høre om noget andet. Ja. Er der mælkeprodukt i sådan en ret der? Fordi ja, min mor siger nemlig, at jeg er laktoseintolerant. Så kan jeg ikke få andet end mandelmælk. Eller sojamælk. I hvert fald ikke komælk. Altså, jamen, kan også. Det er bare fordi min mor, hun siger også, at jeg heller ikke så gerne kan tåle, fordi jeg har også det der med laktoseelefant. Intolerant! Jamen, måske vi kan lave ret på vand, så. Vi kan godt lukke noget tynd. Men, ja, hvad siger du? Jeg drikker ikke vand! Nej, det gør du ikke. Nej, fordi... Så skal det være årstiden, for jeg spiser ikke importeret varer, der er godt nemlig ej. Fordi min mor, hun siger, at man skal passe på grøntsager, det er naturlige. Cykel! Skal du cykle? Men hvad så med nogle rødfrugter? Det er da en vintergrøntsag, ikke også? Nej! Nå,
gulerødder og bedre. Er det? Ja. Min mor siger, at man skal spise efter sådan et SOF-princip. Else, hvad for noget? En low carb, high fat. Kender du ikke det, Gitte? Ja, kender du ikke det, pædagog? Altså, jamen, nå. Jamen, ved hvad, børn? Jeg tror bare lige, vi går videre med madplanen, ikke? Og vi går videre til tirsdag. I tirsdag, der skal vi have frikadeller! Nej! Har du slet ikke hørt et ord af, hvad vi lige har diskuteret nu? Vi kan ikke spise frikadeller. Det er så usundt for miljøet! Frikadeller er ikke ordentligt kød. Jeg skal have ko! Skal du have ko? Ja, eller hvis hun er Elisabeth siger det, så kan vi godt tage fisk. Nå, ja. Hvorfor siger du det, mand? Det er bare fordi, er det ikke noget med i dem der frikadeller, der er fyldt med gluten? For jeg kan ikke så gerne tåle gluten, siger min mor, så får jeg udslyttet over hele min krop igen. Birgitta, jeg kan på en omstændighed at spise frikadeller. Er det lige så mor? Mor? Er du bare så tavle, Birgitte? Kirsten, lille men mor? Mm-hmm. Altså, hør nu lige her, børn. Det er jo ikke mig, der bestemmer, vel? Det er jo politikerne, der bestemmer. Ja, det er så. Jeg savner mor. Savner du Birgitte? Mor? Du bliver også heldig. Birgitte! Kirsten! Det er bare fordi, hvis vi spiser det der frikadeller, ikke om? Ja. Kommer politiet så? Jeg er ikke bange for politiet. Nej. Ja, hvis ikke I spiser jeres frikadeller, så kommer politiet. Og så kommer I i fængsel, ja. Fængsel, så kan jeg se min far. Det er bare fordi min mor, hun siger nemlig, at jeg må ikke så gerne se min far, så får jeg udslæt.